er direkte, for det er et. Vi er lige kommet til diskoteket på Nørrebro i København selvfølgelig. Og her har vi, kom lige herhen, unge mand. Og her har vi så ham her, jeg kan ikke lige huske, hvad hedder du? Ja. Yes, hvad går du og laver til dagligt? Jeg spiller min tid. Spiller du din tid? Ja. Nej, men laver du andet end at spille din tid? Ja. Jeg Drikker? Hvad? Bacardi og øl og Blackberry øl. Det her. Og det er en pant cola? Ja. Med en masse lort i. Med en masse skidt og lort. Jeg håber selvfølgelig ikke, der er skidt og lort i, men vi kommer tilbage til dig på et andet tidspunkt. Og her har vi så et lille vindue, som man ikke kan se, med en lille dreng i. Og vi er tilbage til nyhederne kl. 21.00. Men hvad? Nej, kom lige frem her. Vi skal lige have det sidste. Hvad laver du en at drikke? En at drikke? Som jeg sagde, jeg spiller min tid på alt muligt. Okay, men jeg går altså ikke til tango, så vi Lad os svinge om. Ah!